Ignore man. Flopping mag! Yeah, leader, leader. Oh, rush up! Rush up! I dare you! Hello, darkness, my old friend. Det var rimelig vejligt, det var ikke vejligt. Jeg blev sendt ind i en anden dimension, prøv lige at se det her. Dilly. Åh, der er nogen, der er rigtig. Før mig dog. Der er ikke kommet sådan lige fra højre. Okay, it's night time, it's super dark, and you're lying in bed, and you're like, hey, I wanna see some stars. But how are you gonna see some stars with all these closed blinds in your room? Well, let's just let's open the blinds and maybe we're gonna see some stars out today. Come out here, bitch, out there, yeah. Bumps on the roof. Yeah, precis. Ja, jeg skal til at sige, pas på bagved dig. Sådan. Jeg har ikke kommet. Stå bare og kigge. Dang. Slash her! Jamen så! Start om. Big slash. Jeg skylder. Big ash. Gå ned, på vej ned igen. No. Sådan. Det lød rimelig painful. Prøv lige at se det her. Det var fucking heldigt. Prøv, jeg skulle til at reload, og så kom Mavic bare gående. Hello. Bare en heller. Big baguetten. 15 seconds left. Secure the room, protect the bio container. Cease securing the container. Ja, det gør man det. Jeg var da fucking confused, imens jeg så bare noget, der lignede, inden vi kom løbende.